Morten Skipperød. Lige før en Rolling Stones-koncert på Roskilde Festival 2014, der sagde du til mig, at du aldrig nogensinde troede, at vi ville nå igennem Georgien med vores Team Lotte Tarp-ekspedition. Vi lavede en kontrakt, som du skrev under, og nu står vi faktisk ind midt i Rusland på en landevej, så synes jeg egentlig bare, du skal make it rain. I get it.